går du og laver? Jeg har lige været på ferie. Hvorhenne? Bornholm. Hvor er det? Op omkring Jylland, tror jeg. Ja. Det var så fedt. Hvad lavede du der? Jeg solede. Ej, havde du så sådan en badedragt på? Ej, nej, jeg havde da bikini på. Tror du, jeg var 40 eller noget? Sådan en lille slutty bikini, den er bare mega cute. Jeg har lige købt den. Ej, du er så god til sådan noget, altså. Ja, undskyld, Pia. Jeg er lige cyklet ud fra uni af. Hej. Men Emil og jeg, vi har været op og skændes igen. Oh my god, hvad har han nu gjort? Han har set forud på den store bagdyst. Og jeg havde ligesom tænkt, at vi skulle se den sammen. Bare sådan helt uden at spørge dig først, eller hvad? Nej, han spurgte mig. Jeg sagde bare, at han skulle gøre, hvad han havde lyst til. Han havde jo så tydeligvis lyst til at se den alene. Queen, det der, det er major red flag. Men havde I ikke set den sæson sammen allerede? Hey, den var jo røvsyg, så den er aldrig færdig. Det er ligesom princippet. Malene, jeg var blevet så ked af det. Jeg synes bare, du skal droppe ham. Ja, det var også det, min mor hun sagde til mig. Hun er virkelig klog. Ja. Pia, det går ikke særlig godt med mig og Frederik. Ej, er I okay? Er I okay? Nej, hans gaming-computer fylder hele soveværelset. Og det matcher overhovedet ikke det sengetøj, jeg har købt. Men I bor da ikke sammen? Nej. Og det kommer vi altså heller ikke til, hvis han ikke kan gå på kompromis. It's giving narcissist. Mm-hmm. Emil, han er også super selvoptaget. Når vi handler sammen, så forventer han, at jeg betaler halvdelen. Nej. Vi ved jo alle sammen godt, at mænd tjener mere end kvinder. Altså, hvad er sådan hans undskyldning? Er han på det der SU, eller hvad? Frederik har også bare så fucking mange undskyldninger. Han kunne ikke komme til mit landmand søger kærlighed watch party, fordi han skulle til sin søsters studentergilde. What the fuck? Ej, vi burde altså bare droppe dem begge to. Vi gør det. Ja, det tror jeg. Men ej, piger, nu hvor I siger det ikke. Mig og Kasper har det altså svært for tiden. Ej, er der sket noget? Ja, han har været mig utro. Var han utro? Ja, med en af hans veninder. Nu har vi snakket om det, og han har også sagt undskyld. Men jeg har det bare virkelig svært med, at de stadig ses. Ja. Søde. Du er nødt til at give ham plads til at have sine egne venner. Ja. Altså, det er 2024, og mænd og kvinder kan sagtens være venner. Ja, I har nok ret. Jeg tror bare, jeg har gået og været sådan lidt emotional, I ved, siden min hund døde. Nå ja. Ja, ej, det var også virkelig uheldigt, at han glemte at fodre din hund, imens du var på ferie. Men altså, han har bare haft super meget på sin tallerken, ikke? Ja, altså, det kunne være, han har haft mere sådan overskud til at tænke på hunden, hvis du har hjulpet ham med penge. Han har fortalt mig, at det der kontanthjælp, han er på, er ret sådan hårdt. Ja, I har nok ret. Han har været lidt presset for tiden. Måske skulle jeg gøre et eller andet sødt for ham. Ja. Jeg kunne invitere ham med i biografen. Ja. Og vi kunne se en film. Ja. Han vil rigtig gerne se den nye Fast and Furious. Kan han lide Fast and Furious? Ja. Ej, major red flag. Drop ham. Synes jeg skal det? Ja, det skal du i hvert fald. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Jeg skal nok gøre det for dig. Okay.